Velkommen tilbage, og velkommen til tredje deltager i aften, Johnny Johansen. Hey. Velkommen på mit ydmyge lille kontor her. Hyggeligt. Johnny, 33 år fra Hellerup. Ja, i øjeblikket. Ja. I øjeblikket, okay. Flytter du lidt rundt? Nej, de sidste 5-6 år. Nå, okay. Har derude, ikke? Kan man leve af at klippe hinanden? Leve af at klippe hinanden? Yes. Eller? Nej, ikke hinandens. Nå. Man kan godt leve af at klippe andre mennesker. Ja. Ja, det gør det faktisk. Ja, det gør du er selvstændig frisør. Ja. Vi sad lige og kiggede på det her billede her i starten. Det er en ung Johnny fra 1976. Ja. Er det første trommesæt? Ja, det er mit allerførste sæt. Ja? Ja. Så Johnny, jeg har jo altså sådan et lille rytmisk problem, ikke? Jeg har prøvet at spille trommer nogle gange, og jeg kan simpelthen ikke finde ud af det. Man skal sådan kunne kombinere fodtrommen der, hvad den hedder. Stortrommen og så de forskellige andre. Kan du ikke lære mig sådan et par grundlæggende ting, mens vi lige går videre her? Jeg kan vise dig noget, som du kan øve dig på. Ja, meget gerne. Ja, tælle til 4 for det første, ikke? 1, og så skal 2, du vide, at 3, 4. Stortrommen, den går på 1 og 3. På 1 og 3. Og lilletrommen, som du spiller med venstre hånd, ja, den går på 2 og 4. Ja. Og på den her, der siger man 1 og 2 og 3 og 4 og 1, ikke? Det vil sige 8 slag, faktisk. 1, 2, 3, 4. Nej, det var samtidig. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Ej, kan vi lige starte forfra? Kan vi lige køre den? Jeg kan ikke mere det. Jeg kan ikke lære det. Det kan man sige. Noget med motorikken måske. Ja, det kan være, ja. Jeg kan se, at jeg skal øve mig meget, meget længe. Ja. Du var jo inde til vores audition og aflagde prøve på... Hvem var det? Ja, det var Toto. Toto, ikke? Ja. Og det synes vi var godt. Vi synes måske bare ikke, det var så tæt på Toto. Nej. Så foreslog vi Christopher Cross. Ja. Og du har et band. Hvad sagde de til det, da de hørte det? Jamen, der var nogen, som egentlig synes, at det måtte jeg give dig ret i. Ja. At min stemme lignede nok mere Christopher Cross. Scenen af de. Tak skal du have. Johnny får lækkert jakkesæt på nu. Du bliver gjort helt om. Nummeret hedder? Never be the same. Never be the same. It's good for me, it's good for you. Now I'm from neither of
Tak skal du have. Skal jeg tage det? Det kunne jeg gerne. Hvad ser jeg, Johnny, i en nydelig habit? Ja, det må og der røg det der af gas, vi skal. Ja, det synes jeg altså er flot, du har fjernet det der. Det må jeg sige. Og der var en sidste gang, der lå sig... Ja, det var ikke på den måde, jeg mente jo. Nej, det synes jeg er godt gået. Er det ikke fedt at stå deroppe og synge sådan en sang og... Fed lyd og danser og kor og... Hey, mand! Det kan man godt se på dig. Ja, det er skønt. Og det er jo i den grad tilladt at stå og nyde sig selv, må man gerne. Når det er så dejligt, ikke? Sådan en fed popballade, så i de her omgivelser. Jeg synes, du gør det virkelig flot. Jeg vil starte på en lidt anden måde. Jeg synes, din klang er forholdsvis tæt på Christopher Cross's. Men du er lidt, din klang er større, den er kraftigere, hans er meget tynd. Som om din lyder lidt som José Feliciano eller sådan noget. Det gør hans jo også. Men din er altså, den er for tynd i forhold til, din er for kraftig i forhold til originalen. Så vil jeg sige, med denne her slags musik, sådan noget West Coast Rock, der er det meget vigtigt, at man bevarer roen fuldstændig og timingen. Det der, Michael sagde med, at du ville rive med, det er fedt, det skal man gøre. Men jeg vil godt have, at du er endnu roligere og endnu mere laid back, når du gør sådan en sang. Mm. Og så lige et lille plus, det er, at du rammer den samme, de samme korte endelser, som han har ramt. Jeg vil gå ind på kontoret og møde næste deltager.